Jeg har aldrig nogensinde oplevet noget så smukt, at der ikke var et eller andet grimt ved det. Jeg har aldrig nogensinde oplevet noget, der var så grimt, at der ikke var en eller anden skønhed. Compositor, pianista y rabia poesía. Este polaco es sensibilidad. Mine billeder forestiller jo kvinder, men i virkeligheden så er det en slags selvportrætter. Så kan det blive en kvinde set med en mands øjne, men det er egentlig ikke min mission, det er egentlig ikke det, jeg vil. Ja, min mission er indlevelse og forsøg på at komme ind i den her kvindes sind og kunne mærke, hvad det er, der foregår derinde. Og så er jeg egentlig med tiden er jeg blevet bevidst om, at det er selvportrætter. Altså det handler om mig, det handler om mine følelser, mine tanker osv. Måske den del af mig selv, som meget følsom del af mig selv, som kan være svært som mand. Og som jeg, hvis jeg maler en mand, så kan jeg ikke beskæftige mig med de samme følelser. Et mandeportræt er noget helt andet, rummer en helt anden udstråling, der er en helt anden aura omkring en mand, end der er omkring en kvinde. Så hvis jeg gerne vil kommunikere noget følelsesmæssigt, så er det simpelthen bare mere naturligt for mig at male kvinder. Det er ikke interessant for mig at spekulere på, hvad kunst er for noget. Det, der er interessant, det er at beskæftige sig med, hvad jeg er for en. Hvad det er, der rører sig inde i mig. Altså man kan næsten sige, at jo mere ægte og ærlig jeg er om mig selv, jo mere DNA jeg får ned på papiret, jo bedre kunst bliver det. Så det der med kunst, det er egentlig noget, der kommer i anden række. Altså det er ikke noget mål at lave kunst. Det er et mål at være ærlig. Det er et mål at være tydelig omkring nogle ting, der er svære at kommunikere. Jeg tænker, at alting starter som et eksperiment. Jeg føler ikke, at jeg kan tænke mine kunstværker frem. De opstår imellem hænderne på mig. Og jeg synes, jo mere jeg har arbejdet med det her, jo mere bevidst er jeg blevet om værdien af eksperimenter. Jeg skal simpelthen rode mig ud i noget, og de uheld og tilfældigheder, som sker, at det er faktisk dem, der flytter min kunst. Jeg tror, vi alle sammen er født med en eller anden, udstyret med en eller anden faseliste, at vi ved jo godt, hvad det er, vi gerne vil. Men det bliver måske også lidt stille, hvis vi bare tænker sig frem til det. Der må gerne opstå noget kaos i processen. Der må gerne
komme nogle ubekendte faktorer ind, som gør et eller andet ved værket. Og der vil jeg sige, at vandfarven i sig selv er så uregerlig og skjolder og løber sammen og så videre, så vandfarven i sig selv er god for det. Den modstand, jeg har haft, og de skæve, de helt forkerte ting, der er sket især i min barndom, har givet mig et univers. Der er simpelthen en rigtig spændende kælderetage i mit hus, som jeg kan bruge til rigtig meget. Og det er uhyggeligt, og det er skræmmende, og det er mørkt, og det er koldt og fugtigt og klamt. Men rent kunstnerisk, så er der så meget guf i det, at jeg vil ikke sige, at jeg er taknemmelig for det, fordi jeg godt tænker mig at have haft et helt, jeg kunne godt tænke mig bare at have været sådan et lykkeligt barn, der løb rundt ude på en eng. Men det var jeg ikke. Jeg blev til Ole. Og det var jeg ikke blevet uden min psykotiske mor. Chopin, Frederic François, él se llamaba. Desde pequeño fue tan grande que con Mozart ya le comparaban. Con 8 años conciertos daba. La aristocracia moría con él. Altså, jeg har tegnet hele mit liv, og jeg har brugt det på alle mulige måder. Lavet tegneserier, lavet reklamer og designet alle mulige ting og sager. Men jeg har aldrig set mig selv som kunstner. Og tilbage i 2014 gik jeg tilfældigvis i gang med, og fandt jeg en blikdåse med vandfarver i og gik i gang med det. Og havde ligesom den der følelse af, at jeg bare startede forfra og begyndte at male en kvinde, og lige pludselig tonede det frem, og så blev det til noget, der på en eller anden måde, i hvert fald af andre, blev opfattet som kunst. Jeg postede det på de sociale medier, og det blev opfattet som kunst. Og så tænker jeg, jeg har boet i det her hus i hele mit liv, i det her kreative hus. Jeg vidste jo godt, at jeg var kreativ, og jeg har nogle tegnemæssige ting, som jeg kan, og så videre, så videre. Og jeg kender det her hus ud og ind. Og lige pludselig opdager jeg en dør. Der er en dør derovre. Kan vide, hvad der er inde bag ved den? Og så går jeg ind af den dør, og så er der et helt vildt rum derinde i mit hus, som jeg aldrig har set før. Så går jeg ind i det der hus, og alting giver mening derinde, og jeg kan bare lade tingene flyde, jeg kan bare tegne og male det, jeg vil, og folk forstår det, og folk elsker det, og analyserer det, tolker det, læser sig selv ind i mine værker, og nogen græder, og nogen får motiverne tatoveret på deres arm, og hvorfor har jeg aldrig opdaget det rum noget før? Hvorfor har jeg aldrig gået derind? Og er der andre døre i mit hus? Er der andre steder, jeg kan gå hen? Og det der alter ego, det der med, du ved jo ikke, hvor stærk du er, før du har stået i en situation, hvor du har brug for de der urkræfter. Og det synes jeg er spændende, at du er måske i virkeligheden meget mere, end du selv tror. Måske har du i virkeligheden fået lukket ned for alt for meget. Måske kunne livet være meget større. Måske kan du flyve. Ligesom Superman. Man ved det jo ikke helt, før man har prøvet at kaste sig ud.
Thank you.